Jamen, jeg synes det måske, at her er det godt, at du er glad for at køre til Svaren og sådan noget, men jeg synes det måske, at du skulle få på det. Fordi 8.000 leder, man ikke bare kan få. Det kan man jo heller ikke låne ret meget for. Så har man jo ikke råd til at tage tilbage eller noget. Men jeg hørte mor, hun snakker om, at jeg snakker om fordeling. Ja. Ja, det var ikke. Så skal de jo selv have så. Jamen, du kan lave fordeling, hvor du siger, at du arbejder 3 dage, og 2 dage fri. Så skal den selv op og køre. Så vil jeg jo tage rundt. Det er sagde, hvor mange timer du har, altså du har jo købt 160 timer, og så får han udbetalt 12.000. Jamen det er da heller aldrig gået så godt dårligt, som det går nu. Nu fejler han god løn. Det har jeg også. Det har jeg også. Der er ikke andre, der tager sig på. Så firmaet der, de finder ikke stillinger på toppene. Fordi de gider ikke at få